Men kan ikke bare fucking... Okay, det virkede. Det var også lækkert. Det var fucking... Det var virkelig ikke meget godt. Kom her. Nej. Fuck. Det er misset. Hvad er det? Det her det er et dårligt look. Sten. Nej, vent, please. Jeg vil gerne ud. Nej, du er fuck! Hey! Jeg har ikke lagt mærke til det. Bro. Hvad lidt? Hvor? Ej, vi er på. Yikes. Ja, der var ikke så meget... GG, bro. Det var, jeg havde ikke noget offensiv. G-fucking G, bro. G-fucking G. Hvis du ikke har hoppet der, så ville du have været... Holy fuck! Vent. Jeg vidste ikke, at man kunne se sig selv, imens man var sådan syg. Det er faktisk sådan en GG. Nej. Hvad Hvad kan den her nu? Og så sætter jeg bare den mere. Nå, det er bare boosteren, det er bare boosteren, der bliver større. Okay. Hvor blev du kvæst der, hvor? Holy fuck. Nej, det her er dårligt. Det er dårligt look for dig.